Velkommen til studiet. Nu vil vores make-up-artist Marianne vise vores produkt frem på Bente. Og vise, hvor fantastisk det er. Ja, nu starter jeg med at indkremere Bentes hud her med en ikke tørhedelig blødgørende creme. Nu kontinuerer jeg med at indkremere cremen på Bente. Tyk lag op til håret. Før jeg begyndte at bruge Dr. Øko, havde jeg ingen selvværd. Jeg kunne ikke gå uden for en dør i flere måneder. Men så fik jeg det her tip af en af mine nærmeste veninder. Min mor. Ja, så tager jeg Dr. Økos foundation her og putter på Bente. Det er en af de lyseste modeller, vi har. Og det er en meget god creme. God creme. Se det her. Perfekt. Nu gør vi da lige lidt ekstra lækker med en af Dr. Økos håndskytter. Den er blå, så okay. Ja. Ja. I dag har vi også fået besøg af Arne, som er chef for produktet Dr. Øko. Velkommen til dig, Arne. Tusind tak! Hvordan fik du den fantastiske idé til Dr. Øko? Jamen, det er bare fordi, jeg elsker brune mennesker, selvom jeg sådan er rimelig lys selv. Og folk skal jo have mulighed for at ligne superstjerner, ikke? Og i stedet for sådan en pasta-salatsdansker. Og det har de nu mulighed for med Dr. Øko. Tusind tak, fordi du kom, Arne. Og nu tror jeg, at Marianne er ved at være færdig med Bente. Jeg er færdig med Bente her. Hvad synes du? Wow, det er jo helt fantastisk. Jeg føler mig allerede meget bedre. Efter dette besøg ved Dr. Øko, har jeg fået det meget bedre med min hud. Før jeg begyndte at bruge Dr. Øko, følte jeg mig træt, ydmyget og depri. Så jeg den her annonce på nettet, og straks ændrede mit liv sig. Så klikkede jeg mig ind på internettet og skrev www.drøko.dk. Der bestilte jeg produktet til min behandling. Efter bare en uge med produktet følte jeg mig allerede meget mere frisk og forbedret. Der var sket en helt ny forvandling med min krop. Jeg føler bare, at mit liv er gennemført. Jeg har sådan en glæde i hele kroppen. Jeg vil virkelig anbefale denne forvandling med alle, der har problemer med træthed og depression. Ja, og vi siger tak herfra og fortsat god dag. I dag har vores make-up-artist Marianne... Nej! Barbara! Hvor jeg kan ikke lade være. Ja, nu kontinuerer jeg. Ja, nu kontinuerer jeg. Ja, nu kontinuerer jeg. Ja, nu kontinuerer jeg. Har jeg fået det meget bedre. Mig og min hud. Efter dette besøg ved Dr. Øko, har jeg allerede fået det meget bedre. Med mig og min hud. Hvad var det, jeg skulle sige? Min mor. Produktet Dr. Øko. Og mennesker, de skal... Hallo, det skal du ikke gøre nu, Klumpe. Er den her tændt? Er den tændt? Er den tændt? Hvordan virker det her kamera? Er det tændt? Ja, vi er vores...
Han er vores... Så sætter han lige i gang, og så er det Den er i gang! Er det her? Er det her, man trykker? Er det tæt? Ja, og nu er vi lige klar med præcis. Nej, undskyld. Hvad? Ikke helt klar. Der skal lige noget passe på. Der skal lige noget hårdarbejde. Vi skal bruge en hårdarbejde. Det er den, jeg har. Så jeg den her annonce på nettet. På nettet. Jeg vil virkelig anbefale... Du skal se stille med hovedet. Nej, jeg kan ikke. Ja, og vi siger tak herfra, og fortsat god dag. Pause nu. Okay, Cecilie. Er du klar? Jeg